begyndelsen var der kun mørke. Og i mørke fødtes dæmonen Saal, sakidernes hersker og menneskets undertrykker. Men ud fra skyggerne trådte Kran, krigeren over alle krigere og bærer af gudernes sværd. Han befriede mennesket og ledte dem til sejr. Sejrens pris var høj. Kran fik et sår gennem hjertet, der blødte i 7 dage og 7 nætter. Og 100 krigere drak af hans blod. Og tog hans styrke. Og Kran så på dem og så, at det var godt. Og så døde han. Således skabtes barbarerne, sønner af Kran. Det, der var Krans gave til vort folk. I tusindvis af slægtled, generation efter generation, har hans blod bruset ufortyndet i vores år. Det er det, vi fejrer hvert år på denne dag, inden vi drager på togt. Men først og fremmest er det Krans blod, der gør vi barbarer, er de største krigere i hele Metallonien. Okay, Ronald, så er det din tur. Ronald er syg i... Ronald er syg i dag. Ronald! Kan I ikke bare springe mig over? Jeg har lidt ondt i albuen. Måske er jeg ved at få sådan noget senehinde, skide. Skinnebensbetændelse. Ej, for helvede, Ronald. Kom så. Læg alt din kraft i slag. Det glæder mig. Lad mig til at se. Kom så, en ting. Kom nu. Mere! Du er nødt til at holde dig i form, inden vi skal afsted på togt, Ronald. En barbar, der ikke kan svinge en økse, er... Ja, det er i hvert fald ikke nogen rigtig barbar. Hvad fanden skal jeg overhovedet på togt for? Jeg går bare i vejen. Kan jeg ikke bare hænge ud herhjemme? Du er søn af Kran, Ronald. En søn af Kran drager på togt og dræber monstre og vender hjem i ære. Det er det, der er selve essensen af at være barbar. Onkel, prøv lige at se på mig. Hvad skulle jeg kunne gøre mod monstre? Og spænde muskeldragten og håbe på, at de dør af grin? Hvad så, Ronald? Har du fået dig nogle muller? Skide sjovt, mand. Så har du måske fået dig nogle hjerneceller. Hvad? Hvor?
Hvis der er en på ryggen, glider så ikke lige pressen ud. Det er kraftedeme typisk, man får sådan en lige, når der skal være fest. Hør her, knægt. Når man går på togt, gælder det mere om at have store nosser frem for overarm. Heltemod. Når du først har fattet det, så er det ikke noget problem at gå på togt og knuse fjenden. Nej, okay, men det kan godt være, det er bare mig. Jeg har bare lidt svært ved at overse det faktum, at man ligesom kan dø af det. Hold nu bare kæft, træn. Det er ret tungt. Alle mand til våben! På jeres pladser! Afsted! Rolig. Rolig. Vent. Vent. Rolig. Hvem der? Vi er mester Florian Kvad, skriver og skjælder gudernes nåde, og vi ønsker blot mod ydmyg betaling naturligvis at berige eders bornkædige myskle spektakulære med ædle sonater om eders fordums helte og heltinder. Sange til fester. Fester? Prøv for eksempel at tjekke deres utrolig farlige tuber på taget. Så smut det ind. Typisk. Enten mig 100 år siden, jeg sidst har flækket en pandeskab. Hvordan fanden skulle jeg vide, det var en tuba? Hallo, jeg ved ikke, hvad en tuba er. Wow. Hallo, Tøsser. Hvad siger til at vaske min sygt virile, spændstige, møgbeskidte, dyrstrenge lud? Der skal øves kval, ikke fjantes, unge Alibert. Kunsten kalder. Vi skal være klar, inden festen begynder. Og må der ikke bare en lille smule tid til at gå rundt og kigge? Nej. En rigtig skjald skal huske alle kvad ned til mindste detalje. Hvor perfekt behøver det at være? Er det ikke snart på tid, vi kommer på jog? Og barnet, de skal afsted i morgen. Vi kunne tage med dem ud og opleve og svinge med ørerne, du ved. Jeg skal møde Tjøser, mand. Jeg mener, skriv nogle meget vigtige heltekvad. Eller sådan noget der, du ved, med de der vers. Unge Alibert. Først når du kan alle kvad, der nogensinde er blevet digtet, er du parat til den slags. Hvad? Det kommer til at tage 100 år, mand. Men sikkert noget sludder, så lang tid tager det overhovedet ikke. Jeg var kun 57, før jeg var færdigudlært, og det er jo ingen alder, vel? Fucking stram. Det er da god, mand. Er der en af jer pattebørn, der kan bælge en fræk fadelskud? Alibert! Nå, men så var jeg på jagten anden dag, ikke? Og så ser man lige mig rende ind i en orkbørnehave. Hopla. Værsgo, skatter. Det skal du da have. Ej, hvor er vildt nuttet. Det Den fremhæver virkelig dine øjne. Og den her skal jeg også lige se. Det er sådan en rigtig usynligheds-body lotion. Ja, jeg brugte den sidste år, da jeg sneg mig ind i et harem. Wow! Så er det ikke total listepik. Så kan man slet ikke se, hvem der angriber. Au! Okay. Au! Der var det igen. Og nu stoppede det. Og nu kom det igen. Au, Ronald, kan du være? Hvem slår dig, Ronald? Det går, det Det kan slet ikke stoppe. Satan i helvede, din fede nar! Ja.
Karens sønner er samlet. Fyrst Volkazar. Så er det tid. Kan jeg ikke tage vagten lidt? Hvad så med festen? Jeg var sådan lidt træt. Okay da. Så husk at blæse i hornet, hvis du ser noget mistænkeligt. Tror du kan klare det? Det er sgu da røv lige meget, om jeg kan tro, det er lortehorn eller ej. Jeg skal bare være alene, okay? Det er et stort horn. Husk, træk vejret ind. Dybt ned i maven. Og så... For helvede, onkel. Hvem fanden er det, du forestiller dig, der skulle angribe os? Vi er fucking barbarer. Vi har smadret alt på den nordlige halvkugle. Vi er aldrig blevet angrebet, for helvede. Det kan godt være, men det er princippet i det, som er vigtigt. Den dreng tager livet af mig en dag. Fucking barbar, mand. Hvad fanden er nu det? Vi bliver angrebet. Vi bliver angrebet! Tag jeres våben! Vi lytter og lyder. Lad helvede regne ned. Jeg kan ikke huske, at vi har bestilt noget fyrværkeri.